Velkommen til Jyske Kanalen. Mit navn er Daniel Gård Storkanal. Her er vi i IR4-toget 2139. Med røde døre. Og røde døre er IR4-tog 2039 af IR4-tog. Min navn var Dag Egers, du kan alle huske at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Lunderskov Station, året 2022, på gensyn i næste video.